rigtig godt, og hun siger, at han helt sikkert er sexistisk. Nej. Hun siger, at der er ingen tvivl. Øj, det var godt, hun faldt ud af det. Sukker? Nej tak. Og der er en masse ting, der kunne fortælle dig, Kaja. Faren kan være rigtig modbydelig, han kan. Ja, så stor er charmen. Hvad tænker du? Kommer du chilien først? Nej, det er bare, jeg plejer at svitse chilien, så det giver smag til olie. Nå, ej, sådan. Sådan gør jeg ikke. Jeg gør det på den måde, jeg foretrækker. Ja. Ja, Frank kan måske lige fortælle dig, at han er meget glad og tilfreds. For det første er han meget velbetalt. For det andet så sidder han i en rummelig limousine og lytter til pop fra Kenya og læser i, hvad man pænt kalder magasiner for mandlige interesser. Det var jeg ikke klar over. Jeg vidste ikke, det var derfor. Okay, undskyld. Jeg troede ikke, det var derfor, jeg var nødt til at rejse. Jeg formulerede det dårligt. Jeg troede, jeg var nødt til at rejse, fordi din kone fandt ud af, at jeg havde gået i seng med dig, jeg var 6 år. Ja, det spillede også en rolle. Okay, så ja. Ved du, hvorfor baptister ikke kan lide at knæppe stående? De er bange, at Gud vil tro, de er i gang med at danse. Jeg elsker dig. Jeg elsker dig selv. Og jeg elsker dig mere end nogen anden. Men jeg vil aldrig kunne stole på